Så goddag, velkommen. Velkommen til Mokko TV. Skal lige have den her fleecejakke af her. Jeg begynder at have det lidt varmt her. Solen står lidt den her. Klokken er lidt over 2:30. Og jeg har lige siddet og snakket 3 timer på engelsk. Jeg har lavet 10 videoer om FPV-droner. Som jeg vil oplade her, så vil jeg lige uploade noget dansk også selvfølgelig. Jeg optager stadigvæk her. Jeg optager for sjov skyld med det kamera, for sjov skyld. Yes. Men det er så den tredje, onsdag den tredje nu. Og så nu skal jeg stille og roligt i gang med, skal i gang med marts måned nu her. Min husleje er betalt og sådan noget, men jeg har jo mad og sådan nogle ting. Vi har mad og alt muligt. Min gamle mor kommer en gang i marts morgen med noget mere mad også. Så på, på fredag kan jeg lige tænke kavemælk mere ind i, hvor jeg laver den engelske video. Have a good Friday, have a good weekend. Jeg kan gøre det, det kan godt være, at jeg laver noget pølse her i aften her. Noget stegte pølser med kartoffelmos og brun sovs. Det kunne jeg godt finde på at lave i aften her. Må lige se, om jeg orker. Jeg har lavet så meget video sidste 10 dage. Jeg lavede langt over 100 videoer. Nå, jeg har 3 glas brun sovs. Vi kan godt bruge et glas brun sovs. Jeg har også noget kartoffelsalat. Jeg skal lige tænke på, om jeg skulle faktisk bare lave en hakkebøf. Kartoffelsalat med hakkes, men det kan jeg selvfølgelig også låne op her. Jeg mener, jeg har nogle, jeg har på enkelte frikadeller tilbage, yes. Et eller andet sted der. Dem har jeg måske tilbage nu. Ja, det har vi, så vi gør vi simpelthen. Vi låner os nogle frikadeller med kartoffelsalat, skal vi selvfølgelig have. Jeg ved ikke, om det lige skal være i aften her. Jeg har været ude med affald i dag og papir og alt muligt. Det er kun mine flasker skulle være her. Nej, det er så noget mere papir. Det har jeg glemt at smide ud her, men jeg har så været ude med affald og smidt min gamle lampe der. Min gamle lampe fra mit bord der, yes. Men jeg havde ellers en pause for at gå og lave video fra min lejlighed. Så jeg skal til at lave video med telt igen her. Snart her. Så med videoen, jeg skal til at uploade lige der. Lige der 10 dele engelsk video, så jeg bare lige lave den her. Jeg bare lige lave det. Jeg tror, jeg skal uploade den her først, så. Klokken er 2:30. Jeg vil uploade det her. Så det andet 5 del engelsk, så når jeg er færdig, så klokken nærmest 4, så er solen som på vej ned. Det kan være lige at lave det der frikadelle med kartoffelsalat, så kan jeg lige lave en video i aften, hvor jeg sidder i mit telt her. Så er jeg faktisk lidt sulten, vi kan da godt. Vi laver bare aftensmad her klokken 2:30. Oh. Det er det, vi gør. Hold op, vi kun lavet 4 minutter. Skal vi gøre det, så kan det stå og lune og sådan noget, mens jeg ordner det her video her. Så vi laver simpelthen aftensmad nu, klokken 2:30 om eftermiddagen. Men jeg er kommet det meste gennem vinteren. Vi er kommet det meste gennem vinteren. Det er jo 2. marts nu, og når vi er slutningen af marts og vinteren står med. Jeg ved ikke, om marts er et forårsmåned. Det er jo ikke sådan rigtig forår. Det kan godt være, at marts er et forårsmåned. Så det kan godt være, at det er blevet forår nu. Der er sådan nogle mini-frikadeller. Det smager faktisk rigtig fint. Der er faktisk flere af dem, jeg ramte. Der er så 6 mini-frikadeller. Med de frosne. Jeg
laver vi simpelthen, og så en gang ordentligt klædt kartoffelsalat. Det tager jeg ud lige nu. Yes. Vi kan også tage en hvid salat. Den er så lidt mindre der. Skal vi tage en hvid en, det passer godt til det hvide kartoffelsalat. Nej, jeg skovler ikke det op nu, fordi jeg skal lige have noget tid, så laver jeg kartoffelsalat, salt, frikadeller. Det er det, vi gør der. Yes. Men det skal lige i ovnen selvfølgelig, der er glimt. Det kan jo sagtens stå der og et time nu. Men om times tid kan jeg lige spise på klokken lidt over 2:30, så kan jeg jo spise kvart over tre, 3:30, 4 eller sådan noget. Kvart over tre, der er 20 minutter i 3 nu. Så kan jeg spise 3:15. Så kan I have en rigtig god fortsat uge, og nu er jeg ved godt, jeg laver mange mærkelige videoer, der gør, men jeg har godt det her drone her. Det der drone-video vil jeg godt have med på min YouTube-kanal, fordi det var et stort del af mit liv i 2015. Men jeg brugte rigtig mange penge og tid på det her. Og det skal også være en del af min hobby igen at flyve med de her FPV-droner, men det bliver nogle mindre nogle, fordi der kommer de droner, de skal være under 250 gram. Men man kan få sådan nogle mikro FPV 4-inch long-range droner, det er dem, jeg lige sidder og kigger på nu. Nå, man kan få nogle, der er 15 cm i diameter, der vejer under 200 gram. under 200 gram. Så man kan putte et batteri på. Yes, giver en god dag. Godt. Nu er jeg nu næsten lavet 8 minutter. Jeg vil lige stoppe den anden video, der jeg optager også her. Det kan vi lige... Det kan vi lige stoppe her. Yes, jeg skal lige stoppe den video her. Yes, hello, welcome back. Sorry, I was recording this video in English. I told her that was just for fun, I did that. But just making some meatballs. I'm making some, but they're frozen. Just went to my kitchen, make some meatballs. And I have this potato salad. This potato salad, just eat there. I need to feed, and I have some sausages I will save for the weekend. In the weekend I can do this. I make frying some sausages, I make small pieces. Then I make mashed potatoes. And some brown gravy. This tastes very good. Yes. But that will take some time before I can afford to buy this micro FPV drones and more parts. Yes, I'm still recording my Danish video. I think we should stop the video. Yes, cut. Oh yeah. Det var lige 10-del video. Så jeg er glad nok, jeg fik det optaget. Jeg vil godt have det på, men det ligger så på min YouTube-kanal om et par timer der. Skal lige have opladet klæder. Jeg optager ikke mere video der, ikke? Det der drone der. Så... laver en video mere, hvor jeg spiser det mad der. Yes, så oplader det her. Og så skal vi have... jeg har lavet mapperne der, så skal jeg lige kopiere det ind, der har jeg lavet map, det er så del 46, 47, 48, 59. Så kopierer vi lige det ind der.
Og jeg har teksten fra de andre fem dele, så kopierer jeg lige teksten over der. Åbner en stifinder. Og kopierer det ind her. Yes, så vil jeg lige lægge og slappe af, og så vil jeg spise det der lune frikadeller med kartoffelsalat. Det kan jo sagtens stå der i det over nærmest en time, jo, så ikke noget jeg lige behøver at gøre om en halv time. Det er også frosne frikadeller, de skal lige have tid til at fryse op. Men jeg har betalt min husleje, de der 7.200 kroner cirka. Jeg har betalt alle afdragene, mine online lån også betalt, afdrag til kassekredit. Så jeg har vist også 4.500 på min kassekredit. Så nu er min kassekredit altså under 36.000. Nu er min kassekredit på 35.000 eller andet, så det går altså hurtigt ned, når man betaler over 2.500 om måneden. Så det skal jeg også næste måned. Men næste måned falder mit afdrag så til kassekreditten med 140 kroner. Det er det, jeg går og venter på. Så kan jeg have 140 kroner mere i april. Og så maj kan jeg have 130 måske. Og juni 110. Så de næste par måneder dage til sommer kan jeg have over 100 kroner mere om måneden. Så har jeg så lige pludselig 500 kroner fast ekstra til sommer. Det bliver jeg nødt til at gøre nu. Jeg kan ikke undvære 7.000 kroner hver måned. Det skal ned under 6.000 kroner om måneden i det hele, hvis jeg overhovedet bare skal have råd til mad og lommepenge og sådan noget. Og min YouTube-penge falder også. Men nu er min YouTube-penge lige pludselig stedet lidt, men så falder det jo nok bare igen, fordi jeg kan ikke blive ved med at være. Jeg kan ikke blive ved med at lave så meget video her, det kan jeg ikke. Jeg er altså en gammel mand. Jeg er en gammel mand på 55 snart. Det er for meget at lave 100 videoer på nu. Det er det, men lige det der drone der vil jeg godt have på min YouTube-kanal. Jeg er ikke færdig med at kigge på droner. Hverken på engelsk og dansk. Jeg lige kigger på det FPV-droner, og jeg skal kigge på noget andet. Noget batterier og noget mærkeligt noget. Det kan vi gøre en anden dag. Yes, det var så en mega lang video, yes. Yes, cuts.